Et godt råd, jeg gerne vil give til HR-talenter, det er, at man selvfølgelig skal kunne sit HR-håndværk. Men derudover så skal man også formå at stille de rigtige spørgsmål til forretningen. Man skal have en nysgerrighed, så man kan hjælpe forretningen med at spille de rigtige løsninger ind. Og det gælder jo især i forhold til, hvilke menneskelige ressourcer, der er behov for, og hvordan vi udvikler forretningen bedst.